And we're back. Hej og velkommen til Hvordan laver du mad? I dag skal vi lave chips. Ja, folk tænker, hvordan laver man chips? Jo, det skal jeg vise dig. Jeg starter med at tage en kartoffel. Så vasker man den lige lidt. Væske. Og vi tager lige et par stykker mere. Tager et par kartofler. La. Jeg ved ikke, om jeg skal bruge det. Det bruger vi ikke. Det skal de gøre til. Okay, godt så. Så tager man sådan en fin her. Men til jer derhjemme, I skal have en voksen til at gøre det, fordi det kan simpelthen bare gå galt. Det er bare noget, man skal passe rigtig godt på. Tager man den på sådan her, og så ned, sådan her, og så. Kan du se, så kommer der sådan nogle chips. Ja, okay. Og vi har så snydt lidt. Ja, så tager man, så tager man lidt chips her, eller den her, som vi har skåret, og lægger på her, sådan her. Så tager man den herover, og det er altså olie, det her noget varm olie, så det skal man altså også passe på, det skal man også have en voksen til at hjælpe sig med. Og så putter man det ned, sådan kig ned her. Ja. Og så bobler det. Så det finder lidt. Så skal det lige sådan der skille sig ad. Det gider de så ikke gøre. Ja, vi skal bare til at eksplodere. Ja. Skal der flere i? Nej, bare. Ja, de hænger så lidt sammen her, de er. Ja. Og man kan se her, hvis man tager dem op, så det ser allerede rimelig hurtigt ud. Hvor hurtigt skal de hænge? De skal op. Så tager man dem op. Og lægger dem herover. De fik lidt meget af dem her. Og herover har man så chipsene. Og bagefter, man har, prøv lige at sætte dem på pause.